Jeg er på brandkadetholdet i Silkeborg, fordi at jeg synes, det lød spændende og udfordrende at prøve at blive brandkadet. Første slang til første udlægning. Udløb. Og hele det her brandkadetkursus, det har egentlig været rigtig fedt at være ude på. Man lærer en masse nye ting, og egentlig bare det der fællesskab, der er, det er super fedt at komme ud og opleve. Brandkadetuddannelsen går ud på, at vi tager nogle unge mennesker ind og sætter dem ind i en beredskabsverden, hvor de får en uddannelse, som tilsvarer en grunduddannelse for en brandmand. Selvfølgelig er den tilpasset de unge mennesker, men de lærer faktisk det samme, som det en grunduddannet brandmand vil lære. Jeg har jo næsten været henne ved mine forældre, hver gang jeg har været til brandkadet. Prøv at høre, hvad jeg har lært i dag. Og, de forstår jo næsten ikke noget af det, men det er jo i hvert fald fedt at få en masse ny viden, som man overhovedet ikke vidste før. I dag der har vi holdt afslutning for brandkadetkorpset fra 2021 og 2022 holdet. Og de har lavet en opvisning, hvor de har vist, hvad de har lært igennem året. Det er blandt andet BC-udlægninger, skumudlægninger, elementær brandbekæmpelse og redning fra stige. Men det her hold i år, det har været et kanonhold. De har været virkelig lærevillige og super engagerede i deres arbejde og kanon gode til at samarbejde. Set fra boligområdernes synspunkt og boligorganisationernes synspunkt, så er vi jo interesseret i at give de unge muligheder for at blive en del af nogle stærke fællesskaber. Og så vil vi også rigtig gerne have, at vi har nogle gode ambassadører ude i lokalområderne for beredskabsarbejdet. Så på den lange bane, så vil vi gerne have, at der er nogen, der hjælper os til, når det er, vi har brug for det i en krisesituation. På Silkeborg Ungdomsskole laver vi også fællesskaber af flere forskellige karakterer. Det kan være en lokale ungdomsklub, det kan være på et fritidshold. Noget af det, vi sætter mest pris på, det er, når vi kan indgå i gode samarbejder med samarbejdspartnere, som vi gør i sådan et forløb som det her, som jo er kompetencegivende og også har fokus på et erhverv, som har brug for et fokus, også for at kunne rekruttere. Sådan et fællesskab synes vi altid, det er meget interessant at være en del af. Og så er det bare sjovt at se en opvisning som i dag, hvor de unge de får lov at shine. Tak. Prøv lige at kigge rundt. Der er også nogen, der står herude, der også er rimelig stolte. Men stoltheden sidder altså inde i brystet på de her unge mennesker. Men vi er med i det her projekt sådan ikke udelukkende for at rekruttere nogle gode brandfolk, men vi får skabt nogle gode mennesker, som måske i fremtiden kan blive en rigtig dygtig brandmand. De går jo til daglig ude i deres boligområder på ungdomsskolen, eller hvor de nu er henne, og bliver forgangs unge mennesker for at gå ind og gøre en forskel, hvor andre måske trækker sig. Jeg vil i hvert fald opfordre folk til at måske prøve at komme på brandkadetuddannelsen. Ja, og så kun komme på brandkadetuddannelsen, hvis det er noget, man er fuldstændig frisk på, og simpelthen man er bare klar til at lære alle de her nye ting.